Jeg har flere samtaler med Michael efter vores rådgivningsmøde hjemme i haven. Og Michael vil rigtig gerne gå videre med projektet, så formålet i dag er at gennemgå kontrakten, at den stemmer overens med det, vi har aftalt. Når Michael er skrevet ondt, kan vi gå videre med projektet. Jeg er her i Berle for at skrive under på en kontrakt i forhold til, at vi skal have en swimmingpool hjemme i haven. Nu er vi skrevet under, og hele familien er så spændende. Vi glæder os så meget til at få vores drøm opfyldt.